Nu vil den optage, ikke? Jo, den er i gang med nu. Fedt nok. Vi skal starte med at have den træ. Jeg kan ikke se dig nogen steder. Jo, jeg har fundet dig. Jeg står og slår på 3. Yep. Og du har det der træ. Ja. Det bliver herovre. Det bliver starte med det her. Det er noget, Du har et sejt mod på, William. Du ligner en eller anden, der er gået ild i. Prøv at se. Ja, det er sådan lidt, jeg har skin. Det er på grund af det der skin-ting, man kan få andre skin på. Sejt. Hey, jeg har fundet noget herovre. Ja, det skal vi have. Hvad er det? Det er sådan noget, vi kan få cookie af. Og det er en start med mad. Småkager? Ja. Internet cookies. Sejt. Hvor meget træ har du? 3. Ja, 3. 5. Ja. Ej, hvor bliver han nu af? Jeg har godt træ. Nu er jeg skidt. Det er lige spændende. Gør han af. Gør det. Fundet. Jeg brugte 124 megabyte der. Jo. Au. Sorry! Det var vilje. Det var det bare. Vi skal altså have fat i en større harddisk, hvis vi skal optage meget. Nå, lad os lige se en gang. Nu har jeg noget træ. Det er, hvis man optager for meget. Så har disken fuld. Der er ikke nogen, der springer i luften eller noget. Jo. Nej, det er ikke det. Du vidste det. Jeg kan godt lide, at man kan se, hvad jeg gør på computeren. Er det sejt? Skal vi bygge et eller andet? Du har sået noget hernede? Ja, det er meningen. Vi skal også bruge hø til at lave sådan noget. Sådan en cookie, altså småkage. Ja, okay. Det. 2 hø og en af dem der oppe i en form træerne. Ja. Varsler, det kan jeg Hvor mange sten er der, man skal bruge til at lave en pickaxe? 3. Okay. Du kan bare logge ind på verden, altså. Ja, du kan bare komme ind på verden. Hvordan? Den der bliver blå. Ja, den der bliver blå. Hvor skal den blive blå? I Minecraft? Ja. Hvad tror du ellers? I pixeline? Nej, det er gas. Download til mig. Nu kommer Alexander ind. Nu kommer han ind, og han har en vand. Han er ikke, der er ikke gået ild i ham, der er der vand i ham. Der er vand i ham. Kan du finde os andre, Alexander? Stop! Jeg tror godt, jeg kan finde ham. Nej. Jeg kan se i hvert fald hans navneskilt. Okay, sejt. Lige hvor den startede til. Kom her. Kom her. Alexander, kom her. Kom her, det er mig. Ja, ja. Oh my. Det er nogen. Hvem vil starte lige? Det er sådan, du kun vil stille sig til. Det er det her. Jeg kan ikke lide den. Den er lille. Den er en lille. Ja. Der er en lille. Jeg har stensværden stensværden. Jeg har gået. Jamen, så har ikke noget. Alexander, du kan lige få min træpickaxe. Alexander, hvor blev du af? Ja, så kan du have med den der. Og så jeg få noget til at lave lys. Det her ingen af os. Har du noget kul? Nej. Så må jeg gå op og lave charkul. Ja. Jeg har ikke nogen sten til det. Det er jeg. Fordi jeg har ikke 8 sten. Jeg har det. Jeg laver det. Det har jeg også. Man skal i hvert fald bruge en ovn først. Det har jeg lige lavet. Der. Og så noget i midten, og så skal jeg prøve. Hvor er det? Jeg tager min økse, så går jeg op og hakker.
også en planter. Og lidt skal vi lave 4 lys. Det bliver vi monster Nej, der er ikke monster til. Bare det her bliver lidt. Der er ikke monster til. Bare hvis det her gjorde, at jeg rigtig faktisk gjorde, at jeg rigtig faktisk kunne lide job. Det ville være sejt. Det kunne være sejt. Ja, Det ville bare være i nærheden med det. Men ved du hvad der ikke var sejt ved, så Alexander han kunne skyde vand, og jeg kunne skyde, så kunne han slukke mig. Ja. Det var heldigt. Men hvis vi kunne de ting, så må der også være noget, du kunne. Ja. Du er skønner. Hvorfor en? Det er du ikke. Det slukker jeg ikke. Jeg kan ikke se, hvad du rigtig er. Jeg er en landmand. Hov, er du bliver så af? Fedt. det gør ikke noget. Så kan han lære det. Jeg er gået i skole. Jo. De tæver dig. Ui! Tak for stenene. Du må tage min sten. Du har lagt din nettofart. Ja, det gjorde Jeg jeg. prøver at finde pigmenter og fuld. Men det kan du ikke have. Og vi skal langt ned. Så Vi skal langt ned. bare finde diamanter. Hvordan laver vi TT? Der skal vi snakke med kollegerne. Det skal vi jo ikke med på. Bare du kan sætte ud. Den er ikke så god på den der telefon. Du har lige mange billeder. Nej, jeg åbner det for andre. Nej, jeg snakkede ikke til dig. Jeg snakkede til Alexander. Nå, Han havde hakket forbi 2 jern. fjort. Nu gør jeg lige op og Jeg sådan gad noget. ikke at have det her. Jeg gad ikke det. Flot. Måske vil vi Så også. så det. Hvorfor har de lavet et crafting for til Alexander? Nu skal du ikke til at gøre det, som vi lavede en verden på. Hvor han bare blev ved med at sætte en hel masse. Du lige ud, som om du havde diamantbeskyttelse af Alexander. Har du selvfølgelig ikke noget. Der er på grund af, at du har det der igen. Der er ikke flere fakler. Men jeg kan lave en jernsværd. Tillykke. Det skal jeg ikke lave. Jeg skal lave en jernpickaxe om lidt. Hvad får du et jern? Nej. Måske mangler Alexander sige mere jern. Det vil ikke være en skam. Alexander har kun en. Alexander og dig har kun en træpickaxe. Ja. Skal jeg lige gå op og lave noget her? Nej. En stundkast gør vi ikke. Det gør jeg. Jeg går ud. Far, Jeg går ud til de der kostfælder. det behøver du ikke, fordi William, skal vi ikke prøve at stoppe den og så se, hvordan det er blevet resultatet af det? jo, vi stopper lige. Ja, vi stopper lige og ser, hvordan det